Ja, altså, mit navn er Helena Jensen. Jeg er født i Nuuk i 1953, og da jeg blev født og var cirka 1 år gammel, der blev min mor syg, og derfor så kom jeg og hun kom på hospitalet og skulle være der rigtig længe, for der var tuberkulose dengang. Så jeg blev anbragt hos nogle andre, som så blev mine adoptivforældre. Og jeg har boet i Nuuk siden, og dengang, da vi kom i skole, så var det meget vigtigt, at vi lærte dansk, fordi at det var politikken dengang. Alt i Grønland skulle til at opbygges. Der var mange udsendte fra Danmark, danske lærere, danske håndværkere, danske alt muligt, fordi der manglede uddannelse i Grønland af grønlændere. Så det var meget vigtigt for vores generation, at vi blev uddannet. Og for at blive det, så var det meget vigtigt, at vi lærte dansk. Så derfor kom jeg også på 1 års ophold i Danmark i 6. klasse. Jeg gik sammen med en 6. klasse på Falster, hvor jeg boede på en bondegård i 1 år. Og jeg fik lige noget af året. Og det var faktisk meget rart at være i Danmark. Jeg havde nogle fantastisk dejlige plejeforældre, og det var sådan cirka i 10 måneder. Så kom vi tilbage til Grønland og havde kun talt dansk i et helt år. Så det var på en måde lidt svært at komme tilbage igen, og nu skulle det hele være på grønlandsk igen, og grønlandsk og dansk. Så jeg kom tilbage til Nuuk og skulle til at være sammen med mine venner igen. Og i løbet af det år, så var der faktisk sket mange ting for mine venner, for de var blevet 1 år ældre, og det kunne jeg mærke. Det var som om, jeg kom tilbage til nogle nye venner, nogle andre venner, end jeg havde haft før. Så det var lidt svært i starten, men jeg fik hurtigt nogle nye venner, fordi jeg kom i noget, man kaldte præparantklassen dengang. Og det var en præparantklasse for at komme til realskolen. Men det år, der var jeg meget skoletræt og havde ikke rigtig lyst til at læse eller noget, så jeg dumpede det. Men derefter så kom jeg i 8., 9., 10. klasse, og det gik fint. Og så søgte jeg på seminariet og blev så lærer. Jeg havde ellers tænkt nogle andre ting komme på kunstskole, eller kunstakademi i Danmark, eller på journalisthøjskole i Danmark, men det tog alt for lang tid. Jeg kunne ikke overskue at skulle være i Danmark så mange år. Og da jeg var 16 år, så fik jeg en søn, og det var meget tidligt, og det var meget svært for mig den tid. Men alligevel så klarede jeg det igen. Og i dag er jeg selvfølgelig også rigtig glad for, at jeg har min søn og mine børnebørn, og jeg blev gift med en mand, med min nuværende mand. Ham mødte jeg, da jeg var på kursus i Danmark, og han havde 4 børn, og så jeg fik 4 børn i tilgift. Og vi fik så 1 barn mere. Så vi har så 6 børn i alt, og vi har flere børn i dag. Jeg synes selv, jeg har haft en godt barndom. Mine plejeforældre, de tog sig rigtig godt af mig.
især min plejefar, og om sommeren var vi ude i bygderne rundt omkring Nuuk, Nuuk Nassa og Gangergården og Kabisillit. Der var vi de steder om sommeren. Der var vi så hele sommeren, og så tog vi, fordi min far han arbejdede for kommunen, og han byggede tit nogle ting. Byggede huse eller noget andet. Så han arbejdede hele sommeren i bygderne. Så det var, jeg har ikke oplevet min hjemby rigtigt om sommeren, fordi jeg har været mest væk. Og det har været rigtig, rigtig dejligt for mig at være i bygderne om sommeren. Og skolegangen var jeg også glad for. Jeg var glad for at gå i skole. Jeg er glad for at læse og lære noget. Og dengang havde vi næsten kun danske lærere, fordi der var mangel på grønlandsk arbejdskraft. Uddannet arbejdskraft. Og man kan sige, at det hele er vendt op og ned i dag, fordi fra min generation er der blevet mange uddannede mennesker. Så i dag, hvis man kommer ind på lærerværelset, i forhold til da jeg blev færdig som lærer, jeg var lige blevet 23 år, når man kom ind på lærerværelset, så var der et bord med grønlandske lærere, og resten var danske lærere. Og når man kommer ind på samme lærerværelse i dag, så er der er ikke engang et bord fyldt med danskere, og resten er grønlændere. Så der kan man se en stor forskel på det område. Og der er mange selvstændige grønlændere i erhvervslivet i dag, hvad der ikke var, da jeg var barn, fordi de fleste var fangere og fiskere og uuddannede. Så jeg kan huske, at min mor, hun var, hvad man kalder gifak. Det er sådan en, der arbejder for andre mennesker. For eksempel for danskere og lave mad for dem, eller arbejde i vaskeri og vaske gulv og den slags ting. Og mændene, de gjorde det samme. De arbejdede for mindsteløn i, dengang hed det GAS, Grønlands Arbejdersammenslutning. Og i dag hedder det noget grønlandsk. Det er en del af udviklingen, at alt hvad vi havde, da jeg var barn, det hed noget på dansk, fordi det var danskere, der oprettede det og så videre. I dag kaldes de fleste ting grønlandsk, og der er meget stor stolthed i det at være grønlænder og kalde tingene grønlandsk. Og det er en politisk udvikling, som jeg synes er gået den rigtige retning. Der er mange ting, som selvfølgelig ikke er som de skal være, men der er mange ting, som lykkes rigtig godt for grønlændere. Og det er rigtig dejligt. Så det var det arbejdsmæssige. Og jeg har været meget glad for at være lærer i mange år. Min mand og jeg, vi har været lærer i bygderne flere steder. I Darsuatiat, som hedder Fiskenæsset på dansk, og i Adamik, det er en bygd lidt nord for Nuuk, og så har vi også boet i Kulusuk, som er på østkysten. Der var vi så 3 år, hvor vores børn lærte at snakke østgrønlandsk, fordi Grønland er så stort, at der er dialekter, hvor vi ikke forstår hinanden. Jeg kan godt forstå østgrønlandsk, men jeg taler det ikke rigtigt. Men nogle af mine børn kan, og det er, altså Grønland er så stort, så især i gamle dage, der var der kun radioforbindelse, eller telegrafen dengang. Så der var et fælles sprog, som
blev brugt i radioen, og det var Nuuk, Maniitsoq, Sisimiut, deromkring det område. Det var det sprog, som alle kendte. Men så var der Thule-sprog og Østgrønlands sprog, som vi andre ikke kunne forstå. Men i dag er der mere radio, der er mere tv, og der er mere sådan noget som flyvemaskiner, der flyver frem og tilbage fra sted til sted. Så der er mere sådan en sammenhold mellem hinanden, og på den måde så forstår vi hinanden bedre, også på det sproglige plan. Så der er sket meget udvikling i min levetid. Ja, altså, da jeg var barn, der var det sådan, at min mor, hun bad fadervor med mig, når jeg kom i seng, og så har jeg hørt meget, og hun sang også godnatsalme med mig. Og så har jeg hørt meget om Bibelen i skolen, og jeg kunne også sådan set godt lide at gå i kirke, da jeg var barn. Så på den måde, så kendte jeg til kristendommen. Men da jeg så blev ung, og verden på en anden måde åbnede sig for mig, så kom jeg fuldstændig bort fra det. Og det sagde mig ingenting mere. Så jeg havde også i mange år på en eller anden måde en syndebyrde. Jeg var ikke glad for mig selv. Selvom jeg på mange måder synes, jeg fungerede godt. Jeg havde et godt arbejde, og jeg havde nogle gode fritidsinteresser. Men der var altså alligevel noget, der manglede i mit liv. Noget, som jeg ikke rigtig vidste på det tidspunkt, hvad det var. Men så mødte vi nogen i vores nuværende menighed, som vagte vores interesse, min mands og min interesse. Og så blev vi så frelst. Og nej, altså, jeg vidste godt, han var ateist, og det kunne jeg sagtens leve med. Altså, jeg havde min tro, og han havde ikke sin tro, og hvad så? Det var ikke sådan. Det betød ikke så meget på det tidspunkt. Men så da vi skulle giftes, så var det alligevel, det nagede mig alligevel lidt, fordi jeg havde i hvert fald ikke lyst til at blive gift på rådhuset. Fordi det skulle være i kirken, jeg skulle blive gift. Men det gik han så med til, så vi blev gift i kirken, i folkekirken. Men senere så har der været noget med, hvor han blev nødt til at gå med mig i kirke på grund af noget familie. Og når vi skulle op og have nadver, så ville han ikke med. Og det nagede mig alligevel lidt, at han ikke ville med hen og have nadver sammen med mig. Men han holdt fast på sit, altså han er meget ærlig i sin måde at være på. Så enten så er man kristen, eller også så er man ikke kristen. Og det måtte jeg så også acceptere og respektere, at sådan var det for ham. Men jeg blev meget, meget glad, da han fortalte, at han var blevet frelst. Så vi havde noget der til fælles. Så det har været dejligt. Jamen, det var jo også det, som jeg har tænkt meget over, inden jeg virkelig besluttede mig for, at nu vil jeg følge Jesus, nu vil jeg være ligeglad med, hvad verden tænkte, nu vil jeg bare have det sådan. Så tænkte jeg, hvad siger de, og nu vil de drille mig, eller de vil sige noget ondt om det. Og så var det så, at jeg læste i Bibelen, hvis Gud er for os, hvem kan så være imod os? Og det gjorde så, at men
hvad skal jeg være bange for? Og det har også vist sig, at familien og vennerne, de respekterer mere og mere, at jeg har taget den beslutning, og der er flere i familien, der er blevet frelst, og flere af mine venner er blevet frelst, og selvfølgelig så er der mange, som ikke er, men jeg bliver ved med at bede for dem, og har mine venner, mine kristne venner, bliver også ved med at bede for dem. Så hvis du tror på Jesus, jeg tror helt bestemt, det smitter. Det er noget, der smitter. For de kan jo se, at jeg har det godt, og de kan se, at der er sket noget i mit liv. Og der er nogen, der gerne vil have det, nogle andre, de er ligeglade med det. Så sådan er det. Men altså, man kan ikke sige, at det hele skete fra den ene dag til den anden. Fordi jeg er sådan en person, ja. Alting kom ikke til mig på en gang. Men det er sådan sket lidt efter lidt. Det med at bede for andre, det er sket over mange år. I starten bad jeg kun for andre sådan på afstand, men i dag beder jeg for dem ansigt til ansigt, og jeg kan se, hvor meget det betyder for folk, man beder for dem. Så det bøn er en stor del af mit at bede for andre, snakke med andre om min tro og bede for andre. Det er en stor del af mit liv i dag. Og det er dejligt. Det er sådan, jeg gerne vil have det. Altså, når vi er rundt med Juvel, så beder vi jo for rigtig mange mennesker, og nogle steder så oplever vi, at når vi kommer igen næste år, så hører vi om, da I bad for os sidste år, så er der sket det og det. Og jeg synes, det er så dejligt, og det giver ligesom lyst til at gøre det igen, og komme med Juvel igen, og gøre det arbejde endnu mere. Og det er, at man hører om bønnesvar fra forskellige mennesker. Altså for eksempel var vi i en bygd for nyligt, for nogle dage siden. Der var en kvinde der, som fortalte mig, at hun var så ked af, at hun ikke kunne få børn med sin mand, og de havde prøvet i mange år, de kunne bare ikke få børn. Og jeg kan ikke huske, om hun fortalte om det ikke kunne lade sig gøre, eller hvad det var. Men i hvert fald så kunne de ikke få børn. De havde været gift i mange år, og de kunne ikke få børn. Og det var en stor mangel i deres liv. Så tænkte jeg, hold da op. Sikke noget at bede om, at man skal få et barn, når man ikke kan få et barn. Men der er ikke andet for, så bad vi for hende, at Gud skulle finde en udvej for dem. At Gud skulle finde et barn til dem. Give dem et barn. Og så rejste vi, og jeg tænkte ikke mere over det. Så kommer vi igen det næste år, og så kommer den samme kvinde ind og vil have forbøn, og jeg spørger hende, hvad vil du have, jeg skal bede for? Så siger hun, nej, ikke noget, bare tak. Nå, okay, jamen så gør vi det. Og jeg tænkte lidt over, hvad skal jeg takke for? Og jeg takkede for hende og hendes mand, og bad Gud velsigne deres liv og sådan noget. Så da vi er færdige med det, så rejser hun sig op, og jeg spørger hende, hvordan går det med din plejesøn? Altså, de har en søn, som er en anden søn, som plejer at komme og besøge dem og sove hos dem nogle gange. Nej, vi har vores egen, siger hun. Og så, hvad? Ja, vi har vores egen søn. Nå, fortæl om det. Så viser det sig, at hendes søster havde været gravid for 5. gang eller sådan noget, og det var alt for mange børn for hende. Så hun havde givet dem deres barn, nyfødt barn, så de havde fået den lige fra fødslen. Så hold da op, det var
fantastisk at høre om. At Gud svarer på bønner på den måde. Og så var der en anden kvinde, som jeg bad for, eller vi bad for, en anden bygd, og hun fortalte, at hun skulle snart hen til en by, hvor flere sangkor skulle være samlet, og de skulle være omkring 100 mennesker samlet. Men hun havde det med, at når hun var i en stor forsamling, så fik hun det meget, meget dårligt, og så blev hun nødt til at gå, og hun kunne ikke holde det ud, og hun havde meget, meget besvær med at være sammen med mange mennesker. Så det bad hun forbøn om. Så beder vi for hende, og så rejste vi igen. Og inden vi er nået hjem igen, så ringer hun til mig, fordi mit navn står bag på sanghæftet. Så ringer hun til mig, og så siger hun, ved du hvad, Helena, jeg har været med sangkoret, og jeg var bare så glad og fri, og jeg kunne stå foran 100 mennesker og snakke til dem. Og jeg var ikke bange, og jeg havde det ikke dårligt. Tusind tak. Og jeg siger, tak ikke mig, tak Jesus, det er ham, der gør det. Jeg siger bare, hvad du ønsker, og jeg gør ingenting. Men det er Gud, du skal takke. Det er Jesus, du skal takke for det her. Og sådan har vi oplevet mange bønnesvar, og Cecilie Poulsen har også bedt for mange mennesker, og der har også været mange bønnesvar fra hende, for hendes forbønner. Og for andre kristne, som er med Juvel, deres bønner. Der er rigtig mange, som venter på Juvel, når sommeren kommer og tænker, hvornår kommer Juvel, og holder øje med det, og holder øje med, hvor den er nået til. Når nu den er nået til, så ved de nogenlunde, hvornår den måske kommer til deres bygd. Så. Og forbønderne fra Færøerne og andre kristne, det kan slet ikke undværes. Grunden til, at det går så godt med Juvel 2, det er også, at der er så mange mennesker, der står bag det. Både med økonomi og med forbøn. Der er mange mennesker på Færøerne, der giver Juvel 2 penge for, at den kan drives. Og tøj til menneskene, der bor her. Og forbøn frem for alt. Så jeg vil benytte lejligheden til at sige tusind tak, færinge. Så var det mere med, og jeg er Ja, Helena, vi sidder nu her på broen i Juvel. Meget hyggelige omgivelser. Og du har været med nu her et stykke tid. Hvor længe har du været med her? Jeg har været med siden Juvel 2 startede. Så har jeg været med hver sommer. Ganske vist, at det kun er en uge, jeg er med den her gang, men jeg har været med fra den her båd startede. Fra den her båd startede? Ja. Du var ikke med gamle Juvel? Kun nogle få dage i Sydgrønland. Ja. Der var jeg lige med, fordi jeg alligevel var i Sydgrønland, der var jeg så lige med. Men ellers har jeg ikke været med. Ja. Du har været tolk ombord på Juvel, og det er en stor opgave, fordi du er på hele tiden. Ja. Men jeg tror også, når jeg har snakket med dig, så føler jeg, at der også har været mange gode stunder. Kunne du fortælle nogle af de? Jamen altså, det er helt klart det, at vi oplever, at folk de får bønnesvar, som gør, at i hvert fald jeg bliver meget, meget motiveret for at bede for folk. Og, vi hører gang på gang, når vi er rundt omkring, at folk vi har bedt for dem, og så har de oplevet, at Gud har svaret på deres bøn. Og det synes jeg er fuldstændig fantastisk. Det er... Ja, man kan ikke beskrive, hvilken glæde det er at opleve det. Og det giver nye kræfter, og folk, som er glade for at se os igen. Lige i starten kan jeg huske,
da jeg var med allerførste gang, jeg var meget forsigtig, og jeg var også måske lidt bange, når jeg skulle banke på folks døre og den slags ting. Hvad der skulle møde mig, hvem der kommer ud og åbner døren, og hvad siger de. Men jeg synes, at alle mine bange anelser, de har været til skamme. Det har været gode oplevelser oven på gode oplevelser, og der er nogle af dem, vi har været sammen med, de har sagt, jeg troede, vi skulle komme herop til Grønland for at være med til at velsigne grønlænderne, men det er sandelig dem, der velsigner os. Og det er fordi folk, vi møder, de er så glade for at se os. Og det tøj, som Juvel 2 har haft med fra Færøerne, og det striktøj, som Juvel 2 har haft med fra Færøerne, det har også glædet en masse mennesker. Der har været nogle år, og det er stadigvæk sådan. Der er mange mennesker, som ikke har råd til rigtigt at købe tøj. Hverken til sig selv eller børnene. Selvfølgelig har de tøj på kroppen, fordi det kan man ikke undgå her i Grønland, hvor det er så koldt. Og specielt her i Nordgrønland, hvor det er meget koldt om vinteren. Der skal man have ekstra tøj. Og det vil jeg nu, mens jeg har mulighed for det, vil jeg meget gerne sige tusind tak til færingerne for det tøj og de støvler og de sko og striktøj, de har haft med til os i Grønland. Jeg har fået at vide flere gange, at vi skulle hilse færingerne og sige tusind tak. Så det gør jeg nu. Jamen, den hilsen, den kommer så videre nu. Ja. Og de bibler og børnebibler, som har været delt ud, det har folk også taget rigtig godt imod. Mange mennesker er begyndt at læse i Bibelen, fordi de får Bibelen givet gratis, og det har færingerne også samlet sammen til at give gratis rundt omkring på kysten, så det er vi også meget glade for. Ja, nu du er inde på børnebiblen, så har jeg den her. For jeg kan huske for nogle år siden, det har været lige før jeg flyttede til Færøerne, det var måske snart 10 år siden, 7-8 år eller sådan noget. Der lånte du en børnebibel af mig, og så oversatte du den der. Ja. Og nu snakkede jeg med min far i går aftes omkring den børnebibel her. Og så vidt jeg kunne forstå på ham, så er der cirka 3.000 bibler, der nu er. Altså den børnebibel, der er blevet delt ud på hele Grønland. Ja. Og nu er der svigt i motoren. Men det, som han sagde, der var meget interessant, det var, at der er mange bedsteforældre, der har været meget glade for den, fordi de har fået lov til at læse børnebiblen for deres børnebørn. Og de har selv haft velsignelse af den, fordi de har haft, da de var yngre, eller da de gik i skole, så havde de kristendommen i skolen og kunne genkende mange af historierne. Hvordan har du oplevet, hvordan føler du, den er blevet modtaget her på Grønland? Jamen, altså, jeg føler, at den er blevet modtaget godt, fordi der er også mange, som synes, at det er svært at læse selve Bibelen. Og som en start til at komme hurtigt igennem bibelhistorierne, så er det nemt at læse den bog. Den er jo beregnet for børn, så den er nem at læse, men den er bibeltro. Så efter at have læst børnebiblen, så er der flere, der så går over til at læse den rigtige bibel. Og børnebiblen erstatter jo ikke den rigtige bibel, men den kan nogle gange være en indgangsvinkel til at læse. Til at komme videre. Til at komme videre. Ja.
Men det var et stort arbejde. Altså, jeg mener, det er en tyk bog, du har oversat her. Det har taget, så vidt jeg kan se, så må det have taget meget lang tid. Ja, Hvor lang tid brugte du på? Det tog cirka 3 år. Og Ja. det er også fordi, jeg har ikke tid til at sidde stille hele tiden og bare sidde og oversætte. Så jeg oversatte, når jeg havde tid til at sætte mig ned. Så derfor tog det også så lang tid. Det havde nok ikke behøvet at tage så lang tid. Men der var en sommer, hvor jeg tænkte, nej, nu må jeg se at blive færdig med den. Så jeg bestemte mig for, når nu sidder jeg her, og jeg går ikke nogen steder. Og så sidder jeg her hver dag, til den er færdig. Så det kommer også sådan cirka til at passe. Som efteråret, så var der et par stykker, som hjalp mig med at læse det hele igen og rette de værste fejl. Hvordan blev du frelst? Jamen, det var... Vi havde jo kendt Hans og Jonna Sivertsen i nogle år. Og det var fordi, vi boede i en bygd, hvorfra vi så hørte, at der var en sommerlejr inde i Amerallikfjorden. Og så tænkte min mand og jeg, vi var begge 2 lærere på det tidspunkt, at det kunne da være sjovt at låne den sommerlejr og tage børnene med derind og være på lejr sammen med dem. Og den vej lærte vi dem at kende. Men der gik lige nogle år, fordi min mand var ateist på det tidspunkt, og jeg var ikke særlig interesseret heller i at blive sådan en hellig troende. Og så, men så, fordi vi havde lært de 2 mennesker at kende, og begge 2 tænkte vi nok lidt, hvad er det for noget, de tror på, hvad er det for noget, de går til. Så inviterede de os en påskedag til møde, og der hørte jeg så en der prædikede om Johannes 3:16. Og han sagde, at hvis vi troede på Jesus, at han døde på korset for os, og vi bekendte vores synder for ham og sagde ham tak for det, han havde gjort, så var vi frelst, så blev vi frelst. Så da jeg gik hjem, så bad jeg til Gud om at blive frelst. Det har så lavet om på mit liv lige siden. Ja, det har ikke kun lavet om på dit liv, fordi senere så blev Jørgen også frelst. Ja, men han tog så en bibel, han havde liggende på hylden og støvede den af. Han havde brugt den i sin seminarietid og begyndte at læse den forfra og læste. Og ved at læse i Bibelen, så kom han til den overbevisning, at der måtte alligevel være en Gud. Han troede jo ikke på, at der var nogen Gud. Der måtte alligevel være en Gud. Og de mennesker, som kom i menigheden, de troede på det, de sagde, i modsætning til, hvad han havde oplevet førhen. Mennesker, der sagde, at de var troende, men opførte sig ikke som sådan. Men her mødte han nogle mennesker, som sagde og gjorde, som de prædikede. Så han blev også frelst. Men når jeg nu har taget Bibelen, han er ateist, så får man simpelthen, hvorfor tog han Bibelen? Altså, hvad ville han med Bibelen? Altså, var det for at studere, for at finde ud af, om det var rigtigt, det som du troede, eller ville han gå til angreb mod kristendommen og sige, det passer i hvert fald ikke, nu skal jeg fortælle dig, at det du tror, det er forkert, eller var der noget andet? Nej, jeg tror, han blev nysgerrig over de mennesker der gik og sagde sådan og sådan, og de så ud, som om de virkelig troede på det, de sagde. Så måtte han jo finde ud af, hvad var det for noget? Ja. Hvad var det for noget, de sagde? Og på den måde så talte Gud til ham selv, ved at han læste i Bibelen, og han måtte til sidst bekende, at han troede på Gud. Ja. Så for at komme lidt tilbage til dig igen.
Nu snakker vi om, at du havde mange jern i ilden. Et andet projekt, som du har haft gang i, det er, du har startet en café, der hedder Café Manna. Ja, Og det er på det sidste. det er på det sidste, ja. Kan du fortælle lidt om Café Manna? Ja, det er sådan, at jeg stoppede som lærer sidste år. Men jeg føler ikke, at jeg er færdig med at lave noget eller arbejde. Men jeg synes, jeg var færdig med at være lærer. Så begyndte jeg at snakke med en anden kristen, og vi begyndte at snakke om, det kunne da være sjovt at lave sådan en café, hvor folk kunne komme ind, uforpligtende, og være i et miljø, hvor man har kristen musik i baggrunden, og hvor man kan købe Bibelen eller kristne bøger. Og så kan man komme ind og gå, som man vil. Men man kan også have den mulighed, at man kan snakke om Gud, eller man kan snakke om Jesus, man kan snakke om troen, man kan snakke om, hvorfor jeg tror på Gud. Men ikke så på den måde, at man kommer ind i en kirke, hvor man er forudindtaget om, at man kommer ind i en kirke, og der skal man blive, og man skal være sådan og sådan. Så den idé begyndte vi at lege med, og til at starte med, så havde vi et lille bit lokale, som slet ikke var egnet til at være en café, faktisk. Men i den tid, i de 3 måneder, den var åben, så var der nogle andre, som bad sammen med mig om, at Gud skulle åbne noget andet for os. Og det skulle helst være et sted, hvor det var nemt at komme hen, og hvor man ikke behøver sådan eller hvor det er let, at folk sådan naturligt kommer forbi og kommer ind. Og sådan et sted fandt vi så, og Gud fandt et dejligt sted til os nede ved kolonihavnen i Nuuk, hvor der er og der altid er folk, der går ture sådan om eftermiddagen, om aftenen, især når det er godt vejr, så kommer de naturligt forbi den vej. Så åbnede vi det sted der, og det viste sig, at det var sådan, det var. Folk kom ind, og folk gik ud. Nogle kom for at snakke, og nogle begyndte at blive nysgerrige. Hvad er det for nogle bøger, I har her? Og så begynder man at snakke om, hvorfor jeg tror på Gud, og hvad de har på hjertet. Og så det ender med, at jeg nogle gange beder for folk, og nogle stykker er også blevet frelst, mens i den tid, det har været åben. Men du var inde på det før, at du bad os, når vi har været med Juvel her. Det får mig til at tænke på, det at gå hen og bede for en person, det er jo ikke en let opgave. Hvordan er du kommet ind i det, at bede for folk? Jamen, det er sådan set en lang historie. Men for at gøre en lang historie kort, så vil jeg sige, at andre har lært mig at bede for folk, fordi i mange år, der havde jeg det sådan, at jeg ikke var god nok, og Gud ville nok ikke høre på min bøn. Han ville nok høre andres bønner, men ikke mine bønner. Sådan følte det. Jeg kunne godt bede for folk på afstand, altså der hvor jeg ikke var, de var et andet sted, så kunne jeg godt bede for folk, men ikke sådan direkte sidde med dem og snakke med dem og bede for dem bagefter. Men det er så også kommet med, at jeg var faktisk sammen med en færøsk kvinde ombord på Juvel, og vi var et godt team. Jeg tolkede for hende, og hele tiden
dengang havde jeg ligesom et sikkerhedsnet. Der var en, der skulle være med mig, fordi hvis Gud ikke hørte mine bønner, så hørte han helt sikkert den andens bønner. Men det var jo helt forkert at tænke på den måde, fordi Gud hører alle bønner. Nå. Men altså, jeg opdagede jo også, at når man læser i Bibelen, så anviser den, hvordan vi skal gøre. Den anviser hele tiden, hvordan vi skal gøre. Den siger, der hvor 2 eller 3 mennesker er forsamlet i mit navn, der er jeg midt i blandt. Så Jesus er med os, når vi i hans navn er samlet og snakker sammen og beder for folk. Og Jesus siger også, læg mine byrder på mig, fordi det er let på mig. Han døde jo på korset på grund af os, på grund af vores smerter, på grund af vores sygdomme, på grund af vores synd. Og han siger, de ting, der er tunge for jer, de ting, som tynger dig, de ting, som du er meget, meget ked af, eller du er syg, eller noget andet, giv det til mig, fordi for mig er det let. Og i starten tænkte jeg, alle de mennesker, der kommer og snakker om deres problemer, og snakker om deres sygdom, hold op, hvad i alverden kan jeg gøre ved det? Det kan jeg heller ikke. Men Jesus siger, at jeg skal give det til ham. Jeg skal ikke selv have det. Så når jeg beder til Gud, så snakker jeg med den person, jeg nu snakker med, og den persons problemer, det giver jeg videre til Gud. Faktisk siger jeg næsten ordret den persons, som de har sagt, og så giver jeg det til Jesus. Værsgo, Jesus, det er dine problemer, ikke mine. Og det er det jo også, fordi jeg som person kan intet stille op. Jeg kan ingenting gøre. Men en ting kan jeg gøre, det er at lægge det over på ham, som har lovet, at han vil være med os. Du møder 2 personer, der har en stor påvirkning på dig også. Og det er Claire og Clara, jeg kan udtale det rigtigt, fra Canada. Der fik du også noget lærdom. Kan du fortælle lidt om dem? Ja, altså første gang jeg mødte Claire og Clara, de hedder Claire Snup og Clara Snup. Det er mand og kone. Da jeg første gang skulle møde dem, så var jeg meget sådan negativt indstillet af, hvad skal jeg med det, og hvis jeg lærer den teknik, de nu siger, de kan, så vil det bare betyde, at jeg får mere at lave i menigheden og sådan noget. Og altså, man går rundt med underlige tanker. Eller det gør jeg i hvert fald. Jeg går rundt med mange underlige tanker. Så jeg var meget negativt indstillet på det. Men så var det, at jeg kom i snak med konen. Hun bad for mig, og hun spurgte om noget, om mit liv. Og jeg fortalte om mit liv, sådan i store træk, hvordan det var gået fra min barndom og ungdom og sådan noget. Så spurgte hun til noget i mit liv, som har gjort meget, meget ondt i mig. Og da hun sagde, hvordan følte du dengang? Det var første gang, nogen havde spurgt mig. Da Clara spurgte mig det spørgsmål, så var det første gang, nogen havde spurgt mig om det, hvordan jeg havde haft det dengang. Og spurgte med sådan en stor kærlighed i sin stemme, at jeg prøvede helt sammen over det. Og så opdagede jeg en ting, at hvor vigtigt det er, når du skal bede for nogle mennesker, at du lytter rigtig godt til, hvad de siger. Du skal lytte bag ved
bag om det, de siger. Det vil sige, når de siger nogle ting og springer lidt hen over, min mor døde, og så, jamen, hvordan følte du, da din mor døde? Eller et eller andet, som kan have gjort ondt på den person. Det er jo ikke sikkert, at de nogensinde har snakket med nogen om det. Og det giver sådan en... det gør en forskel i folks liv, at man snakker om lige præcis de følelser, de har haft dengang. Og åbner op for nogle sår. Altså det er ligesom, når du skærer dig, så kan det blive til sådan noget sår. Hvis du ikke renser det, så bliver det bare værre og værre indvendigt, og det bliver betændt. Men hvis du renser det, så gør det ondt. Når du begynder at rense op i det, så gør det rigtig, rigtig ondt. Men til sidst, så bliver det jo helet. Og det er det samme med vores sår inde i vores hjerter, eller inde i vores sjæle. Hvis ikke der bliver rippet op i det, der har gjort ondt, så kan du blive ved med at lave en mur omkring dig. Og uden at vide det, så holder du folk rigtig meget på afstand. Og prøver også på det ubevidst. Men når der så er sket det, at du har åbnet op for såret, jamen så begynder man at være nærværende, og man begynder at være interesseret i andre mennesker, og man begynder at være glad for andre mennesker og have omsorg for dem. Og det var det, der skete dengang. Det var, at jeg begyndte at åbne op for mig selv. Jeg havde gået og bygget en kæmpe mur omkring mig, ved at have rigtig meget travlt og se, jeg er god til det ene og det andet, og for at ligesom at skjule det der gjorde ondt bagved det hele. Så det var min forsvarsmekanisme at have meget travlt, og ikke nogen mennesker skulle kunne sætte fingeren på det, jeg lavede. Og det er en forsvarsmekanisme, nogle mennesker har, og det har jeg også haft. Så det var virkelig en forskel, det begyndte at gøre i mit liv, at møde de to mennesker. Og også fordi de i sig selv har sådan en stor kærlighed til andre mennesker. Uden kærlighed, så det siger jo Bibelen også, uden kærlighed er du ingenting. Så kan du lige så godt lukke munden, hvis du ikke har kærlighed til andre mennesker. Det er i hvert fald meget dejligt at høre, hvordan der er sådan kristne psykologer, som Clara, der ved, hvordan man åbner op, og som også er villige til at lære andre at komme ind i den spørgeteknik og spørge videre. Altså, det er helt klart, at de også kender Bibelen meget, meget godt ind og ud, og de kommer med mange eksempler fra Bibelen, når de holder kurser. For eksempel, hvis lad os bare sige noget om incest, så står der noget om det i Bibelen. Og hvis der står noget om druk, så står der også noget om det i Bibelen. Og søskende jalousi, det står også noget om i Bibelen. Altså, der er utrolig mange ting, man kan hente som eksempler fra Bibelen, og bruge det, når man snakker med mennesker, og sige, jamen det, du har oplevet, det beskrives også i Bibelen, sådan og sådan. Ja. Men der er en udvej for det. Der er en... Gud kan hjælpe dig, fordi Gud har hjulpet mange mennesker, også mennesker, som er ligesom dig. Gud er meget personlig. Man kan grine nogle gange over, at hold da op. Altså, jeg fik lige et mannakorn, som lige passede til i dag. Ja. Så, og jeg tror, det er ikke tilfældigt, at man lige tager den bibelvers lige i dag, for eksempel. Ja. Hvad med nu, når du er med Juvel? Har du oplevet nogle ting, som har været meget positive, altså hvor du, jeg tænker på, det kunne være bønnesvar, eller bare opmuntringer, altså?
Det oplever vi jo hele tiden med Juvel 2, synes jeg. Hver sted vi kommer, så er der mennesker, der er rigtig glade for at se os. Og det giver en krammer, så man bliver helt varm indvendigt. Og det giver en krammer igen, når man skal til at rejse og siger, Gud velsigne dig og have en god rejse. Og jeg håber, at I får det godt de steder, I kommer frem. Og det hører vi hele tiden. Plus det, at vi hører om mange bønnesvar. Allerede fra, det er jo ikke kun Juvel 2, men det er også fra tidligere, hvor den første Juvel sejler rundt, den lille båd. Der hører vi også bønnesvar fra. Så Gud er med Juvel, synes jeg. Ja. Men det var netop den følelse, jeg føler, når jeg er med Juvel 2, jeg gerne ville føle, når jeg var i Nuuk også. Ja. Altså, vinteren er jo langt til Juvel kommer igen. Og det var netop derfor, jeg havde rigtig lyst til at starte Manna, Café Manna. Ja. Fordi jeg vil gerne have Gud med mig i hverdagen. Og gerne vil have, at andre også skulle have del i det. Så det er jeg glad for, at det kunne lade sig gøre. Ja, jeg tænker på, når nu du er blevet frelst, hvordan kom du så videre? Altså, hvad sker der så efter det? Opsøger du nogen menighed, eller hvordan forløber det videre? Nej, altså, da jeg så var blevet frelst, og Jørgen han begyndte at virkelig blive vækket med sin interesse for, hvad det her egentlig var for noget, så begyndte vi jo at komme hver eneste møde aften i Ebenezer. Og på det tidspunkt så var jeg så alligevel meget i tvivl om, hvad er det egentlig her for noget? Fordi jeg var medlem af Folkekirken, den lutherske evangeliske menighed. Og ganske vist gik jeg kun i kirke til jul og begravelser og sådan noget, men jeg anså mig selv som værende et medlem af den lutherske kirke. Så jeg var meget i tvivl om jeg skulle være med i det der med Ebenezer, og det var sådan nogle nærmest outsider i samfundet. Nogle anderledes nogen. Og det var jo kun en nysgerrighed, vi lige var op og se i menigheden. Det var ikke for, at vi skulle blandes ind i noget. Men så var vi så inde i sommerlejren sammen, og min datter og jeg, vi tog en tur ind til bygden Gabiselit fra sommerlejren. At vi blev sejlet ind til bunden af fjorden, og så gik vi over fjeldet, og så blev vi hentet fra den anden side hen til bygden. Og der var vi så en weekend, hvor vi var sammen med nogle venner og noget familie. Mine venner, de var ude at fiske, så vi så ikke meget til dem. Og min egen familie var så fulde, at vi gad ikke være sammen med dem. Så der var kun mig og min datter, og jeg synes, det var en kedelig weekend. Så det var rigtig dejligt, da vi nu skulle tilbage til lejren igen. Og da vi går hen over fjeldet, som tager sådan cirka en times tid eller lidt mere, så begynder jeg så at kigge på alle de fjelde. Min datter og jeg, vi gik hånd i hånd og havde det rigtig godt sammen derude. Og jeg kigger på de her store fjelde, og den smukke natur. Man kunne se isfjeldet sådan lidt i det fjerne, og man kunne dufte blomsterne, det var midt om sommeren, og man kunne høre nogle fugle i baggrunden og så videre. Det var bare så smukt. Og så begyndte jeg at tænke, altså hvis Gud virkelig har skabt alt det der, og skabt mig, og skabt mine børn og så videre, jamen altså, hvorfor skal jeg så tage mig af, hvad andre synes om at jeg nu kommer med i sådan en menighed? Hvis Gud er med mig, hvad har jeg så at være bange for? Det tænkte jeg, mens vi gik der. Og så lidt senere, så læser jeg så i Bibelen lige det, som jeg havde tænkt. Og det undrer mig rigtig meget. Og der
Og der føler jeg, at Gud har talt direkte til mig dengang. For det var så stærk en følelse. Og der står i Romerbrevet 8, 31, 32. Hvad er der mere at sige? Er Gud for os? Hvem kan da være imod os? Han, som ikke sparede sin egen søn, men gav ham hen for os alle, vil han ikke være med? Vil han ikke med ham skænke os alt? Hvem vil anklage Guds udvalgte? Gud gør retfærdig. Hvem vil fordømme? Kristus, Jesus er død, ja endnu mere. Han er opstået og sidder ved Guds højre hånd og går i forbøn for os. Hvem kan skille os fra Kristi kærlighed? Nød eller angst, forfølgelse, sult eller nøgenhed, fare eller svær, og så videre. Altså der følte jeg, at de tanker, jeg havde den dag, da jeg står midt ude i naturen, det stod der i Bibelen. Og jeg blev meget forbavset den dag, jeg læste, hold da op, de tanker, jeg havde haft den dag, de står der sort på hvidt. Og det har jeg oplevet flere gange. Så en gang så tænkte jeg, nej, nu vil jeg prøve Gud. Og selvfølgelig skal man nok ikke gøre det, men... Men der står, vi skal teste ham. Nå, det har jeg ikke læst. Okay. Det kan jeg heller ikke huske. Men så tænkte jeg, nej, nu vil jeg virkelig prøve, om Gud virkelig findes. Om han virkelig også kan hjælpe mig i en almindelig dagligdags situation. Fordi jeg stod der og manglede en nøgle til en cykel, der var i kælderen. Eller jeg tænkte, den måske var i kælderen. Eller jeg vidste ikke, hvor den var, helt ærligt. Og jeg skulle bruge den cykel helst så hurtigt som muligt. Og så sætter jeg mig ned, og så begynder jeg at bede til Gud og siger, Gud, jeg vil gerne bruge den cykel. Kan du hjælpe mig med at finde den nøgle? Og så rejser jeg mig op, og så begynder jeg at lede helt febrilsk efter den nøgle. Og jeg fandt den ikke. Så satte jeg mig ned en gang til, og så bad jeg en gang til. Gud, hjælp mig med at finde den nøgle. Så rejste jeg mig op, og så var det ligesom, jeg bliver ledt til at gå ned i kælderen. Og så inderst inde i kælderen, der står en vaskemaskine. Og når jeg vasker tøj, så plejer jeg at tømme lommerne og lægge det oven på vaskemaskinen. Så det var det, jeg tænkte, det står over på vaskemaskinen. Men i stedet for at styre helt direkte hen til vaskemaskinen, så drejer jeg ind i et lille lokale, der er i kælderen. Og jeg går direkte hen til en lille bakke, tager den op, og der var nøglen. Så jeg tænkte, hold da op. Der var det Gud, som ledte mig helt bogstaveligt talt hen til den nøgle. Så tænkte jeg, ja, men Gud, han er der, han er der virkelig. Og jeg prøvede ham ikke af en anden gang, fordi det tænkte jeg, det er jo nærmest blasfemi at gøre det. Ja. Fordi han giver os det, han vil, og han giver os det, vi behøver. Ja, det gør han. Ja. Men dit hovedkald, altså det som du føler er din hovedopgave i dag, hvor føler du det ligger i dag? Er det caféen, eller er det ja, det er at snakke med mennesker, ja. Snakke med mennesker, som har døjet med problemer i mange år, og lede dem til Kristus, og lede dem til at forstå, at uden Jesus, der kan vi blive ved med at være i det dårlige liv, og vi kan blive ved med at have det dårligt med os selv, og have det dårligt med omgivelserne osv. Men Jesus kan hjælpe os rigtig, rigtig meget i vores liv til at få et bedre liv. Vi kan få et bedre liv for det første med sig selv, og så for det andet med sine omgivelser. Men først og fremmest så gælder det om at få det bedre selv. Fordi der står også i Bibelen, elsk din næste som dig selv. Der står ikke bare elsk din næste. Det tænker vi altid. Elsk din næste, og vi skal gøre alt muligt for at elske den næste. Men hvis ikke vi også elsker os selv, sådan som vi er,
og acceptere den vi er, fordi vi er skabt i Guds billede, og Gud har indrettet os sådan som vi er, og den vi er kan Gud bruge. Og den selv som hører til Gud, den længes efter at være sammen med Gud. Og den selv, den skal vi elske. Den som Gud har skabt. Og hvis ikke du gør det, jamen så er du lidt ynkelig på en eller anden måde. Fordi du hader dig måske. Du hader dig selv, eller kan ikke lide dig selv, eller alt muligt. Men hvis du accepterer dig selv, som du er, som den Gud har skabt dig til at være, så har du det også meget bedre. Alting bliver lettere for dig. Og det kan jeg godt lide at hjælpe folk med at forstå, at du er skabt i Guds billede, og Gud har skabt dig, som du er, og Gud kan bruge dig, som du er. Og Gud vil også gøre en masse ting for dig, hvis du bare lader ham. Jeg kan måske spørge dig lidt mere om Bibelen, direkte bibeltingene. Som for eksempel, om du har nogle yndlingsvers i Bibelen, som du holder meget af, som har været en trøst og opmuntring i livet. Ja, der er mange steder. Ja. Men specielt nogle ting, som jeg er specielt meget glad for. Altså i starten, hvor jeg lige blev frelst, så tror jeg, at sådan et vers som det her i Romerbrevet kapitel 8, det første vers, så er der er nu ingen fordømmelse for dem, som er i Kristus Jesus. Det har været en dejlig ting at få at vide, at når du bliver frelst, jamen, så er der ingen fordømmelse for dig længere. Og det er kun dig selv, der fordømmer dig selv for det, du har gjort i fortiden, som er syndigt. Fordi når du bliver frelst, så lægger Gud det bag sig, og han kigger ikke tilbage efter det. Det står i Bibelen, at sådan er det. Så der er ingen fordømmelse. Du bliver ikke fordømt længere for det, du har gjort. Og det er en lettelse at vide det. At Gud ikke fordømmer dig længere for det, du har gjort. Fordi han har engang givet sit liv, for at du ikke skal blive fordømt. Og det er egentlig så enkelt, for du skal jo bare sige tak for det. Du skal bare sige tak, Jesus, at du døde i mit sted. Sådan at jeg kan komme i himlen og være fejlfri i Guds øjne. Og være uden fordømmelse. Det er kæmpe stort. Selvfølgelig er vi mennesker, og vi bliver ved med at begå synder, tror jeg, lige til vi dør. Men Gud har lovet os, at vi skal stole på ham. Og ja, man får jo et nyt liv. Der er et liv før, og der er et liv efter du bliver frelst. Det kan jeg sige med sikkerhed. Fordi mit liv blev jo helt forandret. Det, som jeg brænder mest for, det er Jesus, og jeg elsker ham. Og ønsker også, at andre skal opleve det samme. Så det er et af de vers, som har gjort, at jeg følte mig godt tilpas med at blive kristen. Det er, at jeg ikke følte mig fordømt længere af Gud. Jeg tror også, det er et utroligt opmuntrende vers, og jeg kan godt lide, at du tog lige præcis det vers, fordi der er så mange, som jeg har snakket med, som føler lige præcis det der, at der ikke er nogen fordømmelse. Ja. Jeg kan også godt lide, at du var inde på, hvor enkelt frelsen var. Altså, at det er ved tro,
at vi kan jo ikke gøre noget i os selv. Nej. Jesus råbte på korset, at det var fuldbragt. Han havde gjort alt. Ja. Og mange gange så kæmper vi og kæmper for, med frelsen, men når vi Jesus han har gjort alt for os, og når vi så kommer til ham, så kan vi føle os helt fri. Vi kommer af med den her skyldfølelse og den her fordømmelse, som mange løber rundt med. Og det er et fantastisk værested. Ja, men jeg tror ikke, jeg har mere at spørge om, men jeg er glad for, at du ville være med. I hvert fald ønsker dig en god tur og Guds velsignelse på turen. Tak i lige måde. Og så må jeg også ønske dig, at Gud må velsigne din café. Tak.